Jeg har hele tiden været meget tiltrukket af at komme til de større byer. Jeg har altid syntes, det var lidt træls at skulle blive her på Fjerritslev Gymnasium. Det har lidt været nogle praktiske ting, der gjorde det. Det er tæt på, og jeg var bundet af nogle andre ting, som gjorde, at jeg skulle gå her. Så jeg har helt fra starten haft en lidt dårlig indstilling til det. Tingene sker i de store byer, og noget jeg især er træt af at se som et problem, det er, at vi i Danmark lidt har, at kulturlivet er centraliseret i København. Og vi bor bare så langt væk, som vi overhovedet kan komme fra København her i Nordjylland, ikke også? Men nu går vi så her på 3. år, det gør jeg her på Fjerritslev Gymnasium. Og i forhold til mange venner, der går i større byer, kan jeg se en kæmpe fordel ved, at vi er så få. Der er også ulemper ved, at vi er så få, og der er for eksempel sådan noget med valgfag er ikke særlig godt tilbudt her, fordi der ikke er nok elever til at oprette de her fag. Men det er stadigvæk, så tror jeg på, at vi har et ekstremt godt sammenhold her på gymnasiet, fordi vi er tættere på hinanden. Vi er meget tættere på vores lærer. Jeg kan fortælle historier om ting, jeg har oplevet med min lærer, hvor mine venner siger, laver du sådan noget med din lærer? Og det synes jeg er enormt stor fordel.